10. Og vi skal blive siddende på jeres hjerter resten af livet, mand. Vi får 5 børn, I får 1 og 2. Om 10-15 år, så er der flere pakker, end der er danskere i det her land. Ja, Rasmus. Gå og fød lidt børn, mand. Jeg er lige blevet gift. Jeg skal så 5 børn i morgen. Gå og fød flere børn, mand. Danskerne er 5 millioner, vi er snart udryddet, mand. Kig på svenskerne, kig på nordmændene, kig på finnerne, mand. Vi er flere millioner, mand. I er i et samfund, der ikke laver, I ligger og boller dyr. Det er derfor, I ikke har fået børn, mand. Har du brødre? Har du søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre, mand? De forældre, de knæppe dyr, mand. Det er derfor, de knæppe hinanden. De kunne give dig en bror og en søster, mand. Vi er kun 5 millioner, I bliver aldrig mere, mand. I skal fucking skamme. Hvor er søsteren igen? Hvor er søsteren lige om lidt? Lille luder. De mor kommer igen. Hvor er søster? Søster! Ikke en point. De dansker syg. Danmark og danskere. Fuck de mor, mand. Det er ikke Danmark, det er Ja, det er Danmark, det er Perkerland. Perkerland. Altså, hvorfor skal jeg tilføje noget? Det er selv klart, hvad fanden forholder sig. Det er Perkerland, det her. Lov til jeres land. Du får Perker, forstår du det? Lov til jeres land, mand. Hvad fuck er du, mand? Fuck også, det var skide på, mand. Det er fucking ved svin, mand.